Det her er min ven Andreas, og det her er vores første video. Velkommen til August. Nu skal vi lave noget straffespark. Hej folkens. Velkommen til den her video. Hej, og det er min bedste ven Andreas, og nu skal vi lave verdens sjoveste video. Og I kan se, at vi har huer på, det er sådan, vi ikke kan skade os så meget. Ja, frys. Og nu skal vi ramme overlægger eller stolpe. Måske. Ja. Og hovedet ind og alle mulige andre ting. Men jeg håber, I kan lide den. Og jeg må også rigtig gerne give den en like eller dislike. Og skriv ned i kommentarerne, om vi skal lave en video til. Og det bedste med like. Kom igen.